Hør her. Tanker, de kommer og går. Men spørgsmålet er, om du lader dem styre dig, eller om du styrer dem. Dine tanker, de er som skyer på himlen. De kan være tunge, mørke og truende, eller lette og forbigående. Men her er et lille hint. De er, hvad du giver dem lov til. Det er, hvad metakognitiv terapi det handler om. Det handler om, at du ikke er dine tanker. Og det er ikke dine tanker, der definerer dig. Du vælger. Og lad os tale lidt om glæde. Positiv psykologi lærer os, at vi har magten til at vælge, hvor vi sætter vores fokus. Ikke på det, vi mangler. Ikke på det, der gik galt. Men på de små ting, der bringer glæde og mening. Fokuser der. Lige der. Og vil du vide mere om, hvad du kan gøre nu, når du ser den her video her? Så næste gang en negativ tanke dukker op, det kan være om 5 minutter eller om 2 timer, så spørg dig selv, hvad gør den her tanke egentlig for mig? Hvis svaret er ingenting, jamen så lad den gå. Og i stedet skriv en ting ned, du er taknemmelig for. Bare én ting. Og husk lige det her. Livet handler ikke om at kontrollere alt. Det handler om at vælge, hvad der fortjener din energi. Små valg bliver til store sejre. Og spørg dig selv, hvad og hvor ligger mit fokus i dag? Det er der forandring den starter.